Dag. Ja, altså, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg sige. Nu er det min anden video. Ja, jeg har lige lavet den, men jeg kan ikke finde ud af at slette den, for jeg synes, den var lidt plat, men sådan det. Og nu er klokken faktisk 7:43, ret lang tid siden, jeg lavede den anden. Men fuck det. Jeg håber, min video får mange seere og likes. Ja, og så håber jeg, at den får flere seere end den latterlige video, jeg næsten lige har fundet på YouTube. Det er bare en, der viser et glas saftvand. Det synes jeg er lidt latterligt. Den har over 1000 seere. Det så håber jeg også, min video kan få. Nå. Fuck det, men Connor fra appen McDonald's er gået i gang. Jeg har 57 coins nu. Ja, jeg samler dem hver dag, for jeg kopierer dem ud, og så har jeg hængt dem på min væg. Ja, det synes jeg er meget godt. Så kan man hente den hver dag og huske det, og så kan man få gratis med McDonald's. Jeg bor på Lolland, så er det lidt svært at nogle gange komme til Ny Falster for at få McDonald's mad. Kun det er lidt nederen. Men i hvert fald, jeg har Playstation, og jeg hedder Byman 123, for jeg hedder sjovt nok Frederik Bay Nielsen. Facebook hedder Frederik Bay Nielsen. Nå, det var det. Jeg vil ikke sige mere i dag. Jeg vil lægge flere videoer ind nu. Jeg kan lige høre lidt fra min yndlingssang. Casey kunne godt. Hun sagde, jeg skal bare martini. Hun tager ikke imod alt, passer godt på sig selv, og hun går op i sig selv.